Nu vil jeg fortælle om nervecellens opbygning. Og vi laver lige et oversigt. Eller en oversigt over, hvor vi er henne. Og der er jo nerveceller i hele kroppen. Tegner vi lige sådan en mand eller dame. Det er nok en mand. Vi kan dele nervesystemet op i to. Der er hjernen og rygmarven, det er det man kalder centralnervesystemet, CNS. Og så er der resten. Og nerverne kommer ud i alle ender af kroppen her. Og det er det, som vi kalder det perifere nervesystem, PNS. Så det er nerveceller, som findes i det her nervesystem. Vi kan jo lige zoome ind og prøve at tegne en af dem. Det er sådan så, at der er nogle nerveceller, der kan blive op til 1 meter lange, og det er dem, som går her fra rygmarven og så helt ud til fødderne. Og grunden til, at vi kan se dem, det er fordi, at nerveceller de kommer i bundter, så man kan faktisk se dem på den måde med det blotte øje, men det er jo ligesom alle andre celler, muskelceller og sådan nogle ting. De kommer også, når der er mange sammen, så kan vi begynde at se dem. Men nu prøver vi bare at tegne sådan en helt generelt billede af en nervecelle. Nervecellen har det man kalder nervecellekroppen, der er det øverste her. Og ud fra den krop, det er de lange, jeg begynder at tegne nu, der har den sådan nogle, som hedder dendritter. Det er udløbere. Inde her i nervecellekroppen, der har vi cellekernen. Og ud for kroppen, der løber sådan en lang en. Stadig en lang udløber, der deler sig i to. Og den her lange udløber, det kalder man for en akson. Nervesignalet vil altid gå denne her vej. Altså det vil gå fra, det bliver modtaget heroppe ved dendritterne og gå igennem langs aksonet og blive ført videre her og videreført gennem aksonet. Der er nogle nerveceller, som bare ser sådan her ud, men langt de fleste har også sådan nogle myelinskeder. Og mellem skederne her, der er et mellemrum. Når nervecellen løber uden de her myelinskeder, så vil den langsomt vandre ned over cellen, ned igennem cellen. Den løber herinde. Men når nervecellen har de her myelinskeder, så vil nervesignalet det vil springe på den her måde. Fra det ene mellemrum til det næste. Og det gør, at nervesignalet det bliver hurtigere. Hvis vi kigger lidt nærmere på de der myelinskeder, så kan vi se, hvad det er. Vi laver lige et tværsnit her. Så tegner vi det her.
inderst inde, der har vi jo, det er jo herinde i midten, der har vi aksonet. Og udenom, der har vi sådan nogle celler, som snor sig rundt om. De hedder Schwanzke-celler. Og her der har vi lige en cellekerne. De Schwanzke-celler, de består af rigtig meget fedt. Så man kan sige, at nervecellen den ligger i sådan en fedtskede. Og det isolerer nervesignalet, som jo faktisk er en elektrisk impuls. Ligesom vores ledninger derhjemme er isoleret, så er nervecellerne det også. Aller yderst ligger der sådan en bindevævskappe. Et bindevæv. Vi kan jo lige se på, hvor at nervesignalet så kan ende, når det bliver sendt afsted her. Og et sted, det kan ende, det er ved musklerne her. Det kan jo godt være, at nervesignalet skal give besked til nogle muskler. Der ligger nogle muskelfiber her. Nogle muskelceller. Det hedder en neuromuskulær synapse. Så det er en mulighed. En anden mulighed er, at den her akson den ender over i en ny nervecelle her. Og det er så i nervecellekroppen. Dendriterne, den støder på. Så skal vi lave det her akson ordentligt. Sådan der. Og her så kan det enten være, at de støder sammen, så det er en ren elektrisk synapse, eller her, hvor at der ligesom er et mellemrum, så er det det, som man kalder en elektrisk kemisk synapse. Jeps. Det var så en gennemgang af nervecellens opbygning.